mand derhjemme, han vil elske. Synes du noget, som jeg må teste? Vores respektive. Ja, det er lige fordi, der bliver nogle mandler. Ja. Jeg tror, det bliver en god jul i år. Ja. Vi får så en mange klude. Ja. Og mange mandler. Men se nu her, mine damer og herrer, der ligger de alle sammen, og nu er de smuttet. Det er der det. Jeg tænkte, vi skal også lige have dem ristet af det med, og jeg tænkte på, måske kunne du hjælpe mig med lige at pille de her... Ja, jeg vil også gerne tale om produkterne. Ja, fordi de er jo simpelthen... Så du synes, jeg skal begynde at hælde dem herovre? Det kunne du bare have gjort for længe siden. Det var lige midt i madlavningen, vel? Nu kan du lige få den herovre. Ja. Så er det der. Nu bliver jeg sendt ud af køkkenet. Ja, det er sådan her. Altså, så når der kommer nogen ud i køkkenet, så kan de jo lige så godt hjælpe lidt til, ikke? Ja! Vensmart. Smart vand. Ja. Men se, Carsten, i Vensmart, der er jo den unikke fordel, at de små huller, som sørger for den rette cirkulation, ikke? De er nu integreret i selve lukket. Ikke? Fordi vi faktisk i Tupperware har forsket ret meget i, hvordan man får de helt optimale forhold for at opbevare frugt og grønt. Ja. Ikke? Fordi frugt og grønt, de ånder forskelligt. Man kan faktisk tale om, at der er light, medium og heavy breathers. Ja, ikke? Det kender vi. Ja. Det er det samme med frugt og grønt. Ja, men tak Anne-Mette, fordi du har fuldstændig ret. Den er vældig, vældig smart. Det kommer jeg faktisk ind på lidt senere, fordi jeg har lavet et lille forsøg i denne her. Det bliver spændende, hva'? Her har jeg taget blomkål. Det tror jeg, hvis det hedder både på dansk, svensk og norsk, sådan cirka. Blomkål. Ja. Forstår alle, hvad det er? Blomkål. Ja. Og se, når man skal lave blomkålsalat, så har man brug for blomkål. Og her har jeg en lille salatskål. Vældig, vældig smart. Den er sort indvendig og hvid udenpå. Og den kommer også med et lukket, som er blevet væk. Hvis der er nogen, der har set Carsten i action før, så har vi før haft små udfordringer med vores fylder i køkkenet. Ja. Så vi dobbelttjekker hver gang, at fylderne sidder ordentligt godt fast. Ja, det gjorde de så ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det var faktisk ikke hylden, der faldt ned. Det var dåsen, der faldt ned. Nej, men se nu her, Anne-Mette, fordi det man så gør her med sin lille fine kniv her, det er, at man skærer sådan nogle små fine buketter. Man skærer alt stokken væk, og så plukker man den her. Kan du følge med? Ja. Det går det meget godt. Sådan der. Og det bliver man sådan set bare ved med. Og så kan man jo sådan lidt efter temperament, så kan man jo lave dem større eller mindre. Jo mindre man laver dem, jo smukkere bliver salaten. Sådan er det. Men det kan vi jo ikke stå og bruge hele dagen på det her, så derfor der har jeg sjovt nok lavet nogen på forhånd. Det havde jeg ikke regnet med, det ved jeg godt, men det er det. Og de har også ligget i Vensmart. Og prøv lige at se her, de er fuldstændig, de har ligget her i 3 dage. Fuldstændig røde og lækre. Og ved du hvorfor de er det? Ja. Det er fordi, at der simpelthen er forsket i og tænkt meget over, hvordan de her huller skal være. Der er olika storlekar, forskellige størrelser, afhængig af storlek. Og det har man jo simpelthen testet på den ene og på den anden måde, for at sikre, at du kan bevare din frugt og grønt længst muligt i køleskabet. Så vil jeg bare lige vise et trick. Hvis nu man har lidt travlt, og ikke har tid til at stå og plukke små buketter, så tager man bare sin smart slicer her. Hedder den det? Den der? Smart slicer. Rivjern. Rivjern. Ja. Den har fået et navn. Det var den her, jeg talte om. Det var ikke dig, jeg talte om. Nå. Men så tager man bare og... Får I nerve på nu? Der sker ikke noget. Det eneste, der kan ske, det er, at man skærer alle fingrene af. Det er der ikke noget sådan. Men i hvert fald, så kan man gøre det sådan her, så vi kan se, at jeg har lavet her. Hvis du lige kigger med i den. Værsgo. Jeg kan lige få den her med også. Og vi går jo ind for, at det er rå blomkål. Gør vi ikke det? Jo, det gør vi, fordi at der er lidt rå grøntsager, Anne-Mette. Man holder sig med meget længere. Ja, det er faktisk dobbelt så lang tid. Så i stedet for at tage en lille snack på vejen? Undskyld.
Det er derfor, han holder sig så godt. Ja. Nå, men vi skal lige have nogle tomater i. Tomaterne, de lå jo ikke i Vensmart. For de skal ikke i Vensmart. Ja, det er nemlig ikke. Nej, det er... Og igen, så genialt for Tupperware, at vi har jo stadigvæk vores skema over, hvordan man opbevarer de forskellige frugt og grønt trykt i selve emballagen. Således at man altid tænker på at gøre det nemt for forbrugerne, når de har købt et Tupperware-produkt. Og der er det det samme system som med Bridgemart, at der findes 3 positioner for at have forskellige lufttilgange til beholderen. Ja. Fantastisk. Det her det var et forsøg på at skære nogle tomater i tern, sådan lidt hurtigt. Ja. Op i salat. Jeg tror lige, vi tager en til. Så kan jeg lige indskyde en lille ekstra ting også her. Ja, endelig. Hvis vi kan få kameraet ned i beholderen. Fordi det er også en nyhed i Venstre. Det er riserne, kanalerne i bunden af beholderen, som er lavet som et form for kanalsystem, kan man godt kalde det. Som igen sikrer optimal opbevaring og forvaring af frugt og grønt. Vandet, når man vasker den upside down, eller når den står på bordet, forlader også nemmere beholderen med det her kanalsystem. Ja. Nu skal du passe på den her. Er du det? De må godt blive lidt sorte, det gør ikke noget. Og det mener du sorte? Ja, brune og lidt sorte, ja, det gør ikke noget. Jeg skal lige lukke panden, det er lidt hårdt det her. Har I ellers godt? Ja. Går det bra? Sådan der. Skal vi lige tage den tredje, da vi nu er i gang? Det kommer an på opskriften. Eller har I ligesom forstået det? Man tager nogle hakket tomater og kommer op i blomkålen. Og det her det er en fantastisk salat. Man kan lave den dagen i forvejen. Man kan lave den frisk. Det kommer ud på det sammen. Bortset fra, at når man har stået og trukket lidt, så vil den her tomatsaft rigtig have marineret blomkålen. Det smager godt. Og så er det jo også nemt salat at tage med, hvis man skal på demonstration.